Vi er hjemme hos Esben. Han er i gang med at skrive en indkøbsseddel. Han vil nemlig gerne lære, hvordan man slår en god dej sammen. Gulerødder. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt at bage, og så kan jeg godt lide den der proces med at blande en hel masse forskellige ting, og så lige pludselig så bliver det bare til det her færdige produkt, som smager lækkert. Så skal jeg ud og finde nogle af alle de ting, jeg mangler. I processen indgår også en tur til købmanden. Jamen, jeg har faktisk altid godt kunne tænke mig at lære at bage. Jeg lige startede folkeskolen. Der blev vi spurgt, hvad vi gerne ville være, når vi blev voksne. Og der tegnede jeg et billede af en bager, så jeg tror egentlig altid, jeg har haft sådan et eller andet latent ønske om at blive bager en eller anden dag. Ingredienserne skal blandes, og dejen skal æltes. Nu skal dejen hæve i en time. Jeg synes overhovedet ikke, det er besværligt at bage. Jeg synes faktisk, det er rigtig hyggeligt. Og så glæder jeg mig også sådan til at se resultatet hver eneste gang. Så har dejen hævet. Og den er godt nok klistret. Men nu skal jeg lige have den æltet en lille bit smule. Og så skal den formes til boller. Og så skal bollerne i ovnen. Nu skal vi se til bollerne, og jeg tror i hvert fald, at den ene plade er færdig, så det bliver spændende at se, hvordan det er gået. De ser rigtig gode ud. Til sidst skal bollerne selvfølgelig smages og vurderes. Stor succes.